Jeg blev færdiguddannet kan mærke i sommer og har arbejdet her i Salling Group som project manager i digital i 2 måneder. Det, jeg synes var enormt spændende ved at starte i det her job, er at mærke, hvordan noget af det, jeg har haft om på mit studie, kan man benytte direkte i det her job. I min første stilling som product owner arbejdede med vores loyalitetskoncepter, som er Bilka Plus, Føtex Plus og Netto Plus, og havde egentlig fået tildelt den position, den stilling, efter mit graduate-forløb, som var 2 år. Selve stillingen den gik ud på, at jeg skulle være med til at forme hele brugerrejsen, koncepterne, de features, vi gerne vil lave, og ligesom vigtigst af alt adressere, hvad er det for nogle pain points, vi gerne vil løse for kunderne i en digital funderet app. Det helt konkret kræver at varetage mit job som project manager, det er, at man har med mange mennesker at gøre. Der er mange kontaktflader rundt i organisationen, lave analyser og komme med relevante anbefalinger til en styregruppe og hvordan det skal eksekveres. Som digital project manager kræver det, at man forstår sit produkt, og man forstår de mennesker, man arbejder sammen med. Hvor før, hvis man var product owner, der har du hænderne direkte i bolledejen, så man går fra at arbejde meget på det operationelle til at arbejde mere på det taktiske og strategiske niveau. For at kunne varetage det job, jeg sidder i dag, kræver det egentlig, at man har en ret bred palette af kompetencer. Jeg plejer at sammenligne det med et T. Du kan have specialistrollen, hvor du har et meget dybt T, men ikke særlig bredt op for oven. Hvor som product owner har du et meget bredt T. Du skal vide lidt om det hele for at forstå produktet som helhed. Det vil sige, at du bevæger dig både inden for tech-stacken, teknologierne, hvad for nogle trends, innovation, marketing, samtidig med at du også skal have forretningsdelen. Det handler jo bund og grund om, at vi gerne vil sælge nogle flere varer og skabe noget værdi for vores kunder, så vi kan få flere kroner i kassen. Jeg kunne sagtens forestille mig, at vi ansatte nogle profiler fra uddannelsen. Jeg har selv læst beskrivelsen igennem, og jeg synes, den dækker ret bredt over de kompetencer, som det også kræver at kunne varetage en stilling som eksempelvis product owner digital. Blandt andet datadelen, at forstå teknologierne, innovationen, bruge data som en hjemmel for, hvorfor er det, vi skal gøre det her i en kontekst, hvor du sætter det ind i digital retail management. Der ser jeg rigtig mange ligheder med det, som vi søger, når vi er ude og søge på kandidater og profiler, i forhold til, hvad uddannelsen den også kommer til at handle om.